Godmorgen herfra. Dejlig stille morgen. Godmorgen, så er Stefan langt om længe stået op. Stefan stod der. Klokken er lidt i 8. 5 minutter i 8, ja. Så du fik lige en lille time mere end mig. Ja, så kan det være, at jeg ikke skal have så mange middagsluer i morgen. Eller i dag. Nå, når vi har spist her, så klokken 9 tager vi ankeret op og sejler hen til værftet, hvor riggerne kommer og kigger på båden. Ja. Så må vi se, hvordan det går. Det bliver lidt spændende. Og så ser vi, hvad der sker derefter. Ja. Så kan det være, jeg ved ikke, hvad der er vi her i området. Det skal vi have fundet ud af. Ja. Det kan være, vi skal op og se på en købmand, hvis der er det. Måske. Det finder vi ud af. Ja. Men ellers så er det... Velbekomme. Hvad er det? Omelet? Ja. Med ristet franskbrød. Så har vi lagt til her ved Valsteds bådeværft. Ja, bådeværftet. Der kommer riggerne og går vores rig efter. Og Helle har spulet hele dækket på skibet. Så nu ser det grønt ud i stedet for brunt. Ja, nu er det simpelthen... Men det er jo fordi, man skal jo egentlig skylde det over og så skrubbe det jævnligt. Det får vi ikke gjort. Nej, men nu har jeg lige skyldt det, fordi da vi tog ankeret op, der var der simpelthen så meget slam. Der er så meget mudder, der kommer med op her. Det er det her mudder, ja. Men man ligger trygt og sikkert her. Ja, man ligger fuldstændig fantastisk sted. Fuldstændig vindstille. Og... Det... Ja, der er vel 6-27 grader lige nu. Det er eddermame varmt lige nu, ja. Og hvad er klokken, skat? 10 minutter i 10. Ja. Hui. Jeg er lige før det er en af de varmeste. Man står bare stille og sveder. Det er dejligt. Morgener, ja. Nu skal vi finde en skraldespand. Ja, nu finder vi en skraldespand. Men så lægger vi der fint her. Ja. Simpelthen. Ja. Så vil vi gå op og finde en skraldespand. Så kommer der nok snart nogen og kigger på Bøje. Det håber jeg på. Ja, jeg tror ikke, der nogensinde er blevet lavet service på noget som helst på båden. Nej. Og så var det, vi snakkede med oppe i Fredericia til bådmessen. Ja. Og vi får lavet en lille gennemgang af, hvad der burde laves. Ja. Og jeg tror, det er meget. Okay. Og så vores... Det var heldigt. Så bliver vandet spændt op. Eller vejerne. Er det godt? Det er sat fast? Ja. Du skal bare hive tæske. Ja, jeg kunne bare ikke hive nok til. Nej. Så spænder har dem, eller hvad? Altså dem på den der side har jeg strammet op, der er jo silikone ved, så dem har jeg strammet. Ja. Men dem herover, der kunne jeg ikke, fordi der er plastik nogen af. Nej. Så der har jeg ikke gjort noget, de trænger til det. Ja. Eller den bagerste trænger rigtig meget til det. De andre ved jeg ikke, hvor stramme de skal være. Nej. Så er vi på farten igen. Ja, det er vi. Der er blevet kigget på alle vores rækker der. Ja. Og vi skal have masten af og skiftet alle det vand, der er i masten. Og lavet en masse service på rullesystem og alt muligt. Så det bliver sjovt. Men så kan vi vaske masten i hele længden og smøre den ind i alt muligt, som får aluminium til at holde og se fint ud i lang tid. Ja. Så det skal nok blive godt. Det er bare mange penge, og det er en del tid, der skal gå med det. Ja. Men sådan er det at have båd jo.
Ej, der er ikke blevet lavet en skid på den her båd siden 87, så Ja, det, at vi gør det nu, det burde have været gjort hver 20. år. Så det er på tide, at vi gør noget nu. Ja. Og det bliver også rigtig, rigtig godt. Nu sejler vi så til Marstal på Ærø. Ja. Og så må vi se, hvordan det ser ud, når vi kommer derover. Ja. Planen er umiddelbart, at vi ligger for anker, og så sejler videre i morgen til Tyskland. Men vi skal lige se vejrudsigt og sådan noget også. Ja. Vi ser, hvad der sker. Ja. Men nu er vi på farten. Ja, og vi sejler mod Rudkøbing, og så under broen der, og så videre til Ærø. Så er det Rudkøbing. Ja, så er vi nået til Rudkøbing. Og vi styrer selv båden, fordi den kurs, som vores Garmin kortplotter gerne vil have, den er vi sgu ikke helt tryg ved. Der er dybt nok, men det er nogle sjove zigzagger igennem sundet her, så vi har selv rådet, og vi har så kun mødt 3 både på vejen hertil, da vi kom ind i sejlranden her ved Rudkøbing. Ja. Men jeg kan se, der ligger mange derude. ja, der er rigtig mange både foran os. De er svære at se på videoen. Men, Ja, det kan vi ikke se. Det er langt væk. men lækker havn her i Rudkøbing, den kan virkelig anbefales. Ja, Og hyggelig by. det er det. Og vi sejler så forbi i dag, men man ved aldrig, hvornår vi kommer til igen. Nej. Men dejligt sted sidst vi var her. Lige nu der er der en lille smule skyer, men ja. Den titter lige frem lidt. Ja, Den kan sol. Men det er dejligt lunt. det er tilpas temperatur, ja. Ja. Så nu skal vi se, om masten den kan komme under. Jeg tror, vi skal have dem til at åbne broen. Der er ikke langt nok over. Nej, simpelthen. Og vores 14 meter, det gør vist ikke rigtig Nej, noget. det tror jeg heller ikke skal. Det ser bare så voldsomt ud. Ja, det gør det faktisk. Ja, der er faktisk et stykke op. Ja. Ja, så er vi igennem. Ja. Så er vi snart forbi Strynø. Og lige se den lille havn. Den er lige derovre. Den er så fin. Ja, og det er et dejligt sted. Ja. Og Stefan har lige fået en moffa. Det er dejligt. Og så har vi jo sådan set Ærø herovre. Ja. Så nu er der ikke så lang tid til. Ja. Men vi har de der dumme små skyer. Og vi har også fået en lille bitte smule regn. Den siger ankomst cirka 14.01, og den er 13.18 nu. Ja. Så. Men ja. Så kommer den lille færge. Og hvad er klokken? Den er 13.43. Ja. Så Marstal, Rødvig, Rudkøbing. Rødkøbing. Så går vi efter det, der ligner en ankerbøje her. Og der er 2 meget, meget flotte sejlskibe her. Og helt stille vand. Meget vildt. Så nu må vi se, hvordan det går. Så må vi lige se, om jeg kan fange den, skat. Du skal lidt... Lidt mere, skat. Lidt mere.
Hey, hun fangede hvalen. Yes. Det var godt. Så skal vi bare have den igennem. Så er der derude. Ja, der var lige lidt buller der. Ja, så er det buller. Nu er det frokosttid. Klokken er 14.26. Ja. Og vi ligger her ganske fint. Ja. Ved Det ankerbræt. gør vi. Klar til at spise. Ja. Så velbekomme. Velbekomme. Og skål. Og skål, ja. Så er vi på Ærø. Ærø. Ja. Ja. Så er vi på gummibådstur på vej ind til Marstal. Ja. Det er en gangtur. Ja. Vi bruger 168 watt, og så kan vi sejle 6 timer på det, der er på batteriet. Vi lader en fjerdedel op på de 3 timer, vi har sejlet. På den her ePropulsion Spirit 1.0 Plus, som er en mega fed påhængsmotor. Ja. Vi er virkelig glade for, at vi har købt den. Den kan vi godt anbefale. Ja. Lidt dyr, men vi er sgu glade for det. Ved marinelageret op i Frederikshavn, eller hvad det hedder. Det er i hvert fald i Frederikshavn. Der gav vi, var det 16.500, tror jeg. Ja. Med forsendelse, så det er sgu okay. Ja. Jeg ved ikke, om vi har betalt det, men... Det har vi betalt. Jo, det har vi betalt, ja. Jeg har betalt det også. Det kan godt være, vi har. Men nu siger vi lige igen. Ja. Det er jo ikke alle, der så vores første sejltur i gummibåden. Nej. Men det her, det har godt nok været en god investering. Ja. Så nu sejler vi ind i havnen. Der har vi lige nogle venner, der ligger derinde. Ja. Dem skal vi ind og have kaffe hos. Ja. Så det bliver godt. Det bliver rigtig godt. Så ja. Se, der er bare fyldt med svaler. Nå. Og hvad er menuen, skat? Det er hakkebøffer i brun sovs med brioche burgerboller og kartoffelsalat. Ja. Ja. Det bliver lækkert. Og det småregner. Det er lidt hyggeligt. Så kommer den lille færge igen. Og heldigvis så er det småregner lidt, men jeg tror vi slipper for det store regnskyller her. Nu har vi Stefan. Jeg slår mave. Så vi slår mave, efter vi har spist. Dejlig aftensmad. Ja. Men flot aften alligevel. Selvom det regner lidt. Men det er jo hyggeligt, hyggeligt, ja. Når man kan sidde her i tørvejr, så er det jo fint. Ja. Kommer i hvert fald blå himmel derude igen. Mm-hmm. Så. Det er jo også ved at være længe siden, det har regnet jo. Ja, det er det. Klokken den er, hvad er klokken? 20 minutter over 8. 20 minutter over 8, ja. Ja. Så sætter vi bare her og hygger. Ja. Ja, det er godt.